Hey, hvor er det fedt du ser med igen. Inden vi starter, så skal der lige lyde en stor tak til herr Martin Svendborg for at have lavet den her super fine videointro. Det var en fødselsdagsgave af Martin. Den er super fed. Tusind tak for det. I dag der er det jo statusdag. For 14 dage siden der vejede jeg 88,8. Og i dag, så skal jeg have en lille trommesolo. Der vejer jeg 89,7. Så det er lige knap et kilo jeg har taget på. Det er lidt den forkerte vej. Men jeg tror også godt jeg ved hvad det skyldes. Fordi jeg har nok været lidt for rundhåndet med mine middagsmåltider. Og jeg har nok taget en portion for meget til aftensmaden. I kender sikkert det der med at man sidder bagefter og tænker, den sidste portion den skulle jeg ikke have taget. Sådan har jeg haft det mange gange, og det er ikke godt. Men det er det jeg typisk kæmper med. Det er simpelthen min viljestyrke i forhold til hvor meget jeg spiser. Altså simpelthen mængden. Jeg overspiser totalt nemt. Og det er virkelig en dum vane, og jeg skal bare vende mig af med det. Og så skal jeg huske at dyrke noget mere motion. Det har ikke været alt for omfattende det sidste stykke tid, desværre. Så planen er klar, så er det bare at følge den. Derudover så havde jeg også en afsløring tidligere på ugen, jeg ved ikke om du har set den, men jeg kryber til korset og tilstår, at jeg spiller Pokémon Go. Der har jeg lavet en lille video omkring, som jeg lige synes vi skulle se, og den kommer her. Som du måske hørte i den tidligere video, så er jeg hoppet på Pokémon Go-bølgen. Udover det har en nostalgisk fortælling i sig. Jeg kan huske det tilbage fra, at jeg var noget mindre. Så er der også noget andet, der trigger mig lidt ved at bruge et spil som det. Som du måske også kan huske fra en tidligere video, så fortalte jeg lidt om, at når jeg var ude og gå tur, så hader jeg, hvis jeg for eksempel skal gå den samme tur 2 gange, eller hvis det bliver for meget vane, og hvis det bliver for meget en sur pligt. Så på den måde så kan jeg godt lige spice det op med spil og med GPS og med apps generelt. Endomondo også, som jeg også bruger til at tracke, hvor langt jeg går, alle de her ting. Og Pokémon synes jeg er en god måde at fordrive tiden på, mens man alligevel er ude at gå. Så kan man lige så godt fange nogle Pokémons og forsøge at få dem op i level og få lidt sjov ud af det. Men det er selvfølgelig kun en lille del af det. Der er sådan for eksempel nu her i Middelfart, så er der blevet oprettet sådan en gruppe for interesseret, og så kan man mødes og gå og hygge sig lidt sammen og gøre ved. Jeg kan lige linke til artiklen hernede under. Sådan nogle ting, hvor der opstår, hvad skal man sige, communities. Det synes jeg det er meget sjovt. Jeg har oplevet det samme også med det her firma, Niantic. De har tidligere udgivet spillet Ingress, som jeg også spiller. Og man kan tydeligt mærke, at det er bygget om på hinanden, fordi Ingress det er også bundet op på, hvad skal man sige, statuer. Og der er det så bare portaler med energi og sådan nogle ting i stedet for. Men ideen er lidt det samme. Så lige nu der veksler lidt mellem begge to. Jeg kan ikke rigtig finde ud af, hvad jeg skal spille, men jeg måtte simpelthen bare give Pokémon et try. Hvis jeg ligesom skal prøve at forklare det i en meget, meget kort sætning, så er det simpelthen fordi, det giver mig, jeg ved ikke, man kan sige udfordring, men det giver mig noget at bruge tiden på, i stedet for bare at gå for at gå. Og det gør, at det bliver sjovt at gå, det bliver nemmere at gå. Jeg har også hørt om nogen, der, fordi de nu begyndte at spille Pokémon, jamen, så havde han gået 74 km på en uge, fordi han skulle ud og fange en masse Pokémon. Og den lokale rekord så jeg lige her tidligere dag. Der var en, der havde været ude og gå 24 km på en dag, bare for at fange Pokémon. Og man så kan lide Pokémon eller ej, jamen så betyder det jo, at dem, der måske sidder derhjemme og ikke kommer ud, de kommer ud alligevel. Hvis de kommer ud og gå jamen, bare et par kilometer for at fange nogle Pokémon, jamen så er det jo fantastisk. Så ved jeg godt, at der er nogen, der ikke kan finde ud af at lade være med at gå over for rødt, og man går rundt ind på en kirkegård, hvad ved jeg. Det er selvfølgelig ikke så fedt. Alt med måde, ikke? Men det er simpelthen derfor, jeg spiller Pokémon. Det er for at have lidt at lave noget alligevel ude og gå, ligesom nu. Jeg håber, det giver mening. Og jeg håber, du måske kan finde lidt inspiration i at bruge tiden, mens du er ude og gå også. Yes, sådan forholder det altså. Har man lidt omløb i hovedet, så går man selvfølgelig ikke ud foran biler og alt muligt, og så kan man bruge tiden. Når man alligevel er ude at gå, så bruger man tiden på noget, der lige pepper det lidt op. Det kan jeg godt lide. Tilbage er bare at sige tusind tak fordi du ser med. Husk at like og abonnere, så du får en besked. Og skriv endelig hvis du har spørgsmål. Du kan fyre kommentarer hernede under YouTube-videoen. Du kan skrive på Facebook. Du kan skrive privat på Facebook, Messenger. Du kan sende en sms, sende brevpost, en brevdue måske. Gør hvad du har lyst til. Så ses vi i hvert fald næste søndag. Og indtil da må du bare have det super godt. Hej!